pisserøv. Hvad så, det er Shadips. Velkommen til videoen. I dag skal vi lave pisse fucking lys på vores knaller. Vi snakker LED-strips, LED-lights, du ved. Så vi har købt en i blå og en i rød. Han skal have rød, og jeg skal have blå. Det skal sgu nok blive fedt, gutter. Yes, så skal vi bare have alt af her, du ved, så vi kan komme ind til vores dejlige stil herinde. Så det gør vi også på den her klamme lorteknaller. Så fik vi min af. Hør mig navn. Skål. Fuck dig. Okay, den kan noget. Ja, ikke? Der har han også fået sin åben. Jeg tror ikke, der er sket så meget, gjort det? Jo, jeg kunne se den. Crazy shit. Den suttede sig. Suttede sig? Ja, så tror jeg, vi skal have Hvor man kan se varmen. Ja, jeg siger, det er fucking flot, der bevæger sig bag i. Satan, det blev varmt. Ja, og det skal vi bare gøre ved alle ledningerne, som vi har her. I alle ender. Ja. Kommer ikke til at tage lang tid. Så har vi gjort det med alle sammen. Nu skal de bare på knaller op. Nå ja. Sepp, han har fået pornolys. Skal vi lige se her, gutter? 2 sekunder, Sepp. Øj, pornolys. Hvad er der, din bums? Så skal der ud. Ja, det kan nok komme igennem den vej. Det er bare der lige meget. Du sætter den her overtrum, sætter du lige på. Fuck, bare på her. Boom. Ja. Okay, lad os lige prøve at tjekke, om det virker. Oj! Der er galt, lad mig lige prøve at se det bagfra. Det ser voldsomt ud. Den eneste rigtige måde at lave knald, det er at drikke måneder også. Er du klar, fyr? Jeg er klar. Den fandt man en strip i vejen. Ja, det ryger ingen vejen, det der. Prøv at tage olieslangen og klem den. Ej. Ja. Fuck, det var hårdt. Det skal lige rystes med en måneder. Hvad er det op, bro? Fucking nørd. Crazy. Nøj. Det sidder herovre fast. Okay, må jeg få lov til at se noget selv din overtiden? Nå, så skulle hunden kraftedeme luftes. Lortehund. I hvert fald ikke min. Nå, så har vi sgu lige skruet bundskoldet af. Vi har skruet bundskoldet af, og så har vi lavet nogle prikker til, vi skal bore i det, så vi kan få LED i det. Lad os bare komme i gang. Så har vi fået boret her, og så propper vi bare et LED-strip på nu. Så det gør vi lige. Så skal vi bare have straps på. Vi skal bare have straps på, så... Er jeg dårlig? Hold din kæft. Så gør vi det bare sammen på den anden side her. Så ja. Ja, og så har vi lige lavet nogle ledninger sammen her. Yes, så de kan blive længere. Bum. Ligesom det virker her. Det burde du meget gerne gøre. Nej! Come on now. Man kan ikke få sådan en ud. Der har jeg fandme prøvet. Det var fucking nas. Jeg har også prøvet det. Det var fucking nas. Det går fucking nas. Lad os lige få ledningerne op først. Nå, så er bundskoldet sgu på. Ja. Vi har stak ledningerne op her. Yes, og nu skal vi bare lave elektrikerjobbet. Det går vi bare i gang med. Der kommer måske noget b-roll, hvis vi kan sætte kameraet op. Say that he tried, but you know that was the old of me. Yeah, he.
Mine baller. Yeah. Get a body make me feel the way you feel when you get close to me. Yeah. Then you know you're not gonna find nobody better. You should go with me. Nøj! Kom nu lidt! What? Kom nu lidt! Fuck, det ser sygt ud, det der. Det gør det. Kom nu! Yes, fuck, det er fedt. Nå, gutter, skal I lige se, hvad vi har lavet her? I skal lige se, hvad vi har lavet her. Så bum. Hernede, der har vi så taget den plussen sammen og minusen sammen herhen. Så skal vi have sikring på. Så hold dog fucking kæft, mand. Hvorfor skal du køre her, altså? Og så her, der skal vi få en sikring på den her. På den røde. Yes. Bro. Fuck, det ser frækt ud, det der. Nå, vi vender lige tilbage, når vi har fået, sikring på og fået knappen på. Så har vi fået knap på. Prøv at tænde den, Sepp. Ja. Nu virker det. Lækkert. Nu skal vi bare få skålene på. Så har vi fået monteret det hele. Så lad os se, hvad det kan. Come on, man. Hvad lavede? Ja! Øj, hvor ser det lækkert ud. Det er bare lækkert, det der. Prøv at tænde for det. Nej, hvad så, bror? Kommer han af. Kommer han af? Det ser sgu da godt ud, det der.